Her er Arthur. Han har mange elektriske apparater, som han er glad for, men han synes, hans elregning er blevet for høj. Han vil gerne spare og bliver anbefalet solenergi. Solenergi? Hvorfor det? Det er fordi Danmark har de dyreste elpriser i Europa, og frem mod 2020 vil priserne stige med yderligere 50%. Hold da op. Solceller er blevet mere effektive, og prisen er blevet halveret de seneste år. De er lydløse, vedligeholdelsesfri og har en ydelsesgaranti på ca. 25 år. Og nu kan du afskrive dit solcelleanlæg over skatten. Solceller er med andre ord en god, sikker og miljøvenlig investering. Jamen, det lyder jo godt. Hvordan får jeg så solceller? Det skal jeg sige dig. Solbasen er en service til dig, der vil have solenergi. Solbasen hjælper dig med at definere din opgave og formidler kontakten til installatøren hurtigt, nemt og gratis. Først opretter du en profil, så sender vi din opgave ud i markedet, og så modtager du overskuelige tilbud via e-mail. Nu skal du bare vælge det bedste tilbud ud fra kvalitet, erfaring og pris. Og så kan du glæde dig til en lavere elregning. Solceller får nemlig deres egen elmåler, som fratrækkes de normale elmåler, så den løber baglæns. Og du betaler kun for dit nettoforbrug. Det er smart. Ja, Arthur. Og ved du hvad? Nej. Hvis du vælger et stort anlæg, er du dækket ind, hvis du i fremtiden skulle ønske at få en varmepumpe eller en elbil. Okay, det er virkelig smart. Solbasen. Grøn energi. Ren fornuft.